Jeg har lige lidt justering af vinduer der, vi skal have på plads. Når vi har nu i det her tilfælde på mit snit A her, der har jeg et vindue til gulv. Og man kan jo komme ud for, nu prøver jeg lige at se, om jeg kan markere mit vindue, det kunne jeg der, at det sidder oppe i væggen. Det er sill-height. Det er den, der placerer vinduet højdemæssigt. Altså sill-height, det er simpelthen brystningshøjden. Og den kan man justere herover. Det giver ingen mening at justere det her, fordi det skal være 0, så det rammer gulvet. Men vi har jo også, når vi kigger nærmere her på indsættelsesdybden i væggen her, der har vi standard en 50 mm tegl eller mursten, vi kan sætte i baggrunden eller som baggrund her. Og det passer i det her tilfælde præcis med vinduet, at det sidder 50 mm inden vinduet her. Men man kan sagtens komme ud for, at det ikke kommer til at stemme overens. Og hvordan får vi så det til at passe? Jamen, det er der flere muligheder for. Hvis vi starter ud med at sige, nu prøver vi at justere vinduet, så det kommer til at passe med den dybde, indsættelsesdybde, vi gerne vil have. Reelt set kan man sige, her er det ret tæt på kanten her, så det kunne være smart nok at lave en lidt dybere, altså måske 1,5 cm dybere indsættelse. Den er 50 mm. Så hvis nu vil have den op på 65, det prøver vi lige at lave om på. Jeg markerer vinduet. Så siger jeg Edit Type. Og nu skal man huske på nu her, det jeg justerer nu, det slår igennem på alle de vinduer, der er sat ind. Medmindre jeg går ind og siger Duplicate og laver en ny kopi til det vindue her. Normalvis vil man selvfølgelig sætte vinduerne i ensartet hele huset rundt, så det er ikke. Derigennem, der betyder det ikke så meget. Det vi skal justere, og det er ikke sikkert, at det findes på alle vinduestyper. Hvis man henter noget udefra, så tør jeg ikke at sige, om det findes. Men på den her type, og typisk også på den type, jeg lærer jer at tegne fra bunden af, der vil man have muligheden for at styre sin rebate depth her. Det er indsættelsesdybden, vil jeg oversætte det til. Den står til 50 nu her. Jeg så sætter den op med 15 mm til 65 og siger Apply, så rykker mit vindue hernede, kan jeg se. Jeg siger OK til det. Og så får jeg også en bedre lukning her. Faktisk så er der krav om i forhold til energimæssig beregning, at det kan jeg selvfølgelig ikke regne, det skal jeg bruge den her målsætning til. Så siger vi derfra, og det vil den heller ikke. Vi tager lige, nu går det rigtig godt. Annotate. Det ved ikke, vi tager den der. Og så siger vi derfra. Og derhen, der er 22 mm. Men som jeg husker det, så siger DS418, den der bestemmer, hvordan vi regner energirammen, at der skal være minimum 20 mm overlæg. Så 22, det er fint. Nu rykker vinduet længere ind, men så vores mursten her, de passer ikke mere. Og det kan vi også gå ind og lave om. Men man kan sige, hvis man lige skal tilpasse nogle få millimeter, fordi det ikke passer, så er den hurtige, nemme løsning. Markere vinduet. Edit type. Og så den der rebate depth. Indsættelsesdybde. 65. Eller 50 skal den jo så hedde. Hvis vi nu alternativt siger, at vi vil gerne have det siddende her. Og vi så i stedet for lave vores sten om her. Den sten i baggrunden. Så skal vi starte med at finde den sten, eller finde den sten, som er baggrund for vores repeating
detail component her og lave en kopi af den. Så jeg går op i component, detail component, og så har jeg min almindelige mursten, så har jeg den der brick DK size background 50 mm. Den vælger jeg. Siger edit type. Og så siger jeg duplicate. Og i stedet for 50, så kalder jeg den 65. OK. Og så er spørgsmålet simpelthen at sige, at vi har en fuge på 12. Vi har en højde på 54,6. Det rører vi ikke ved. Men bredden her laver vi om til 65 i stedet for. OK. Så har vi den der, og hvis jeg nu sætter den ind her, bingo, nu sætter den bare lige oveni, så passer den i bredden nu. Jeg sletter den igen, fordi vi skulle have lavet en repeating detail component med den bredde. Vi går op, tager en repeating detail component, finder vores 50 mm brick background, vælger den, siger edit type, og så siger vi duplicate, og så giver det nok sig selv, hvad den skal hedde. Den skal hedde 65 mm brick background. OK. Den detalje, vi skal bruge til det, den skal så laves om for vores 50 mm. Det gør vi ved at trykke her. Og så finder vi, så ligger den lige ned under den, vi lige har lavet, 65. OK. Så nu har vi vores 65 mm baggrund. Og for ikke der går for meget sand i det her, så tror jeg, jeg gør det, jeg lige escaper. Markerer den der, og siger delete, så ikke jeg tegner for meget oven i hinanden. Så finder jeg min component, repeating detail, 65 mm baggrund, og så siger vi derfra, trykker, når den ligger på den forkerte side, trykker på space, og værsgo. Så har vi tilpasset. Vi har faktisk både flyttet vinduet indad og tilpasset stenen i baggrunden her. TL for thin lines. Så kan man sige, nu viser det rigtigt. Eller nu kommer det rigtigt til sin ret, som jeg vil kalde det. Fordi man kan sige, her nu har vi de lidt kraftigere linjer i snitfladen. Og hen i baggrunden har vi en lidt nedtonet sten, der ikke er skåret i stykker. Og der er selvfølgelig heller ikke skravering i. Men i min arbejdssituation, så vil jeg gerne have tynde linjer, TL, thin lines. Jeps, det var lige justering af indsættelse af vindue. Justering af indsættelse, ja. Justeringer omkring vinduer. Vi ses en anden gang. God gang.